dig ind, jeg skal det tog dig et tullet hus i dag. Nej, jeg er spændt mig. Jeg er nødt til at komme med. Já, það er það bregðan. Já! Skróla, skróla! Brengja niður. Stekkur við það. Det er frugt, frugt og godt. Ja. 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 Det er frugt, frugt og godt